Bevis for sætning 6 / sinusrelationerne. Sinusrelationerne gælder i alle trekanter og beskrives således. Sinus til store A divideret med A er lige med sinus til store B divideret med lille b, som er lige med sinus til store C divideret med lille c. Den kan også beskrives ved lille a divideret med sinus til store A lige med lille b divideret med sinus til store B lige med c divideret med sinus til store C. Jeg vil nu prøve at bevise sinusrelationerne. Som bevist i sætning 5 er der tre formler, der giver os arealet T af trekanten. Dette betyder, at vi kan sætte disse formler lig hinanden, hvilket er det, jeg har gjort her. Ved at forkorte disse brøker har vi fundet frem til, at de kan omskrives til dette, hvilket er sinusrelationerne. Men hvorfor fungerer sinusrelationerne så også således? Det kan vi finde frem til ved at indsætte en relation, vi allerede har bevist. Altså sinus til store C divideret med lille c lige med sinus til store B divideret med lille b. Derefter ganger vi med b på begge sider af lighedstegnet, så der kommer til at stå b gange sinus til store C divideret med lille c lige med sinus til store B. Her ganger vi med c på begge sider af lighedstegnet, så der nu står b gange sinus til store C er lige med lille c gange sinus til store B. Herefter dividerer vi med sinus til store B på begge sider af lighedstegnet, så der nu står lille b divideret med sinus til store B gange sinus til store C er lige med lille c. Og til sidst dividerer vi på begge sider med sinus store C af lighedstegnet, så der til sidst står b divideret med sinus til store B er lige med c divideret med sinus til store C. Hermed er sinusrelationen bevist på to forskellige måder. Man kan lave samme omskrivninger for sinus til store B divideret med lille b er lige med sinus til store A divideret med lille a